Hej YouTube. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver panda-negle. Til det skal vi bruge en sort og en hvid neglelak. Jeg har nu brugt den sorte Wild Shane 1 til det. Og så har jeg brugt en hvid en, der hedder La Femme Beauty. Undskyld, hvis jeg ikke kan få udtalt det helt ordentligt. Lad os komme i gang. Hej YouTube. Hej. Lad være med film. Vi starter med at lægge den hvide neglelak på. Man lægger en lille prik ude i spidsen af fingeren. Efter tager vi den sorte. Så laver vi dem som ører lige over. Og det er så pandaens ører. Jeg skal lige sige, det er første gang jeg laver de her negle, så hvis de ikke bliver så totalt flotte, så er det derfor. Den vil komme til at se sådan her ud, hvis I skal se det. Så skal den bare lige tørre. Det kan tage lidt tid at tørre. Så skal vi have den sorte igen, når det er tørt. Så skal vi have 2 øjne og 2 øjne og 1 mund i sort. Og hvis I kan se det, så er det ikke helt tørt. Det må jeg undskylde, men ja, det skal det helst være. Det er pandaen. Nu er vi nået til, når den er tør. Og der skal den være sådan tør. Så skal, det må man selv vælge, om man vil. Så kan man tage sin hvide neglelak på oven i de sorte øjne, som linsen. Eller pupillerne, som man kalder det. Så den kan se. Men det er op til eget valg. Men det har vi ikke lige tid til i dag. Men vi håber, mig og min veninde Anne-Sophie, at I nød videoen i dag. Farvel YouTube. Hej.